Hej og velkommen til en Let's Play 2, en Clash of Clans. I dag, nu vender jeg lige på hovedet, I dag vil jeg vise jer en lille strategi. Altså, hvordan I for eksempel kan bygge by. Altså, I sætter sådan en mur, altså, med level 21, så. Ja. I kan vælge at sætte dem her 3 i hjørnerne. En pæn god strategi. I kan se sådan en kanon, så. Ja. Det sådan, at I kan se, at når de nærmer sig jeres by, så vil I automatisk kunne angribe. Så vil du lave defense. Så tænker de jo på landsbyen først. Så når de gør det, tænker på landsbyen først. Så er det sådan, at så glemmer de helt dem her. Altså fordi de gør det, så tager de den langsomt, og så den der, altså når det er sådan cirka hertil, eller hertil, sådan cirka omkring. Det kun nogle gange, de kan gøre det, det kommer på os, hvordan de sætter deres opstilling, og om de bruger goblins, eller hvad fanden de nu bruger. I don't care. Næste gang, så bliver det en strategivideo om, hvordan jeg tagger. Farvel.